Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg egentlig bare fortælle. Allerførst starter vi med at lave en quiz. Nej, det gør vi faktisk ikke. Ved I, hvad vi gør? Gå sgu ind, og jeg giver et sub til Louise. Nå, hej Harald. Er der lige noget, jeg skal tage? Det ligger her også. Jeg henter det lige. Det er stadig min mor, der hedder Louise, og mig, der hedder Magnus, som optager. Hej hej. Adios, amigo.